Hej alle sammen, velkommen til en lille live, eller en lille video her. Jeg har købt noget Big Dollar, og jeg skal fortælle jer, hvor billigt det var. Jeg ved ikke, jeg fandt en osteskærer, jeg måske gerne vil give i julegave, og en pande mere. Ved hvad de koster? 60 kroner. Bare for en pande. En osteskærer, den koster 25 kroner. Jeg købte dem her i Big Dollar, jeg ved hvad de koster. De koster seriøst kun, var det 10 kroner. Og så købte jeg de her poser her. Det var så 4 for 30 kroner. Den har jeg selvfølgelig spist den anden, men ellers så har jeg den her og den her. Men jeg vil lige fortælle, jeg tænker jeg vil give en helt pakke Monster i julegave. Tænker jeg ja, det fortæller jeg længere hen, når jeg har købt den her. Vi pakker den helt ind, men vi pakker den ind i et stykke papir, sammen med jer måske, men I kommer nok ikke til at se gaven, fordi den er pakket helt ind. Vi pakker den nemlig ind i noget papir, så man ikke ser, hvad gaven er her på live, eller på video. Jeg skal have købt en gave mere til min mor. 3 gaver mere. Måske 4. Jeg fandt også en dessertglas. Jeg skal også lige have regnet ud, hvad det var. Jeg kan ikke huske, hvad de der gryder der. Jeg skal lige vise jer, hvad for en pande jeg fandt, jeg gerne give i julegave. Det viser jeg lige i næste video. Vi ses. Hej.